Har du nogle gange problemer med at komme ud af sådan noget tungt råfvejr, så har jeg nogle tips, der måske kan hjælpe dig. Mit navn er Nikolaj, jeg er træner i Dansk Golf Akademi, og i dag der er vi kommet til Frederikssund Golfklub. Og jeg har simpelthen været så uheldig, at jeg har fået slået min bold ud i noget vag stas her. Og det er jo ikke særlig sjovt. Men hvad kan vi egentlig gøre for at gøre det nemmere at komme ud af sådan noget råfvejr? Det vil jeg prøve en gang vise her. Det vi gerne vil gøre, når vi ligger ude i sådan noget stas her, det er for det første, at vi gerne vil sørge for, at vi slår noget mere nedad, når vi rammer bolden. Og det gør vi sådan set nemmest ved, at i stedet for, at vi har bolden liggende i midten af fødderne, som vi normalt har, når vi slår med jern typisk, så vil vi gerne, at vi lægger bolden ligger lige her omkring, at vi lægger bolden længere tilbage i stansen. Og det gør, at vores svingbue, som I skal forestille, det er bunden af en cirkel det her, jo længere tilbage vi lægger bolden, jo mere nedadgående er cirklen. Modsætning til, hvis vi nu lægger bolden længere frem i stansen her, så vil cirklen den vil være mere på vej opad. Det vil sige, at vores kølle vil være mere på vej opad, når vi rammer bolden, hvis vi lægger den frem. Men herude, der vil vi altså gerne have, at vi slår så meget nedad som muligt. Og derfor, så kan vi rigtig godt lide, at vi lægger bolden tilbage i stansen, helt ud for højre foden, det gør ikke noget. Så vil køllen, den vil være meget mere på vej nedad, når vi rammer bolden. I stedet for, hvis den lå lige i midten, så vil køllen, den vil være mere på vej lige ind til bolden. Når køllen den kommer for fladt ind til bolden, eller den her vej her, så vil der være ret meget græs, køllen skal igennem, før den når hen til bolden, der ligger lige her. Hvorimod hvis køllen den er mere på vej nedad, når vi rammer bolden, så vil der måske kun være sådan her lille stykke græs, som køllen skal igennem, før den rammer bolden. Og så er det noget nemmere at holde farten i køllehovedet, så vi kan sende bolden afsted, i stedet for at køllen den bare bliver taget fat af alt det græs her, og så vi simpelthen mister al farten i køllen. En anden lille ting, vi også godt kan lide at gøre, når vi skal komme ud af sådan noget slemt råfvejr, det er, at inden vi slår, så køllehovedet, det sørger vi for, at det er en lille smule åbent fra start af. Det vil sige, at det faktisk står og peger en lille smule til højre. Men fordi at græsset det tager fat om køllen, så vil køllen nemlig typisk lukke sig i, når vi rammer bolden. Og så vil vi både slå til venstre, og så vil bolden også komme meget lavt ud. Så det kan være en rigtig god idé at få åbnet køllen, så retningen kommer til at passe lidt bedre. Så kommer bolden også lidt højere ud af køllen. Det vil sige, at vi ikke skal slå igennem så meget, bolden ikke skal flyve igennem så meget græs, før det ligesom kommer ud af græsset. Og når vi så skal til at udføre selve slaget, så kan man prøve at se, at man kan blive ved med at trække køllen videre igennem græsset. Men faktisk, så kan det nogle gange være en bedre idé nærmest at lave sådan et, sådan et hammerslag ned i græsset, og så trække lidt tilbage igen. Det gør, at køllen den vil få ret meget fart på, når den rammer ned i græsset. Lidt ligesom hvis du står med et håndklæde, og skal have det til at sige bang ind i, når du rammer en væg med det. Jamen, der trækker vi også lidt tilbage igen, for at få endnu mere fart ude i enden af håndklædet. Og det samme vi kan gøre her, så vi slår hårdt nedad, og så når vi ligesom er ved at være fremme med bolden, så trækker vi måske en lille smule tilbage igen, så køllen den får endnu mere fart på, lige når den rammer bolden. Jeg skal prøve en gang se, om det virker. Åbner køllen, lægger den lidt tilbage i stansen, så vi slår nedad, og så laver vi sådan en hammerslag nærmest ned igennem græsset, hvor vi hakker meget. Lykkes nogenlunde. Held og lykke med det. I Dansk Golf Akademi, der har vi oprettet nogle specialkurser, som vi kalder for major-kurser. Og de ligger i forbindelse med de store major-turneringer, der bliver spillet af de professionelle golfspillere. Og inden længe, så er det blevet tid til US Open-turneringen, den skal spilles over i USA.